Jeg har en kronisk sygdom, som gør, at jeg lever efter stopur. Og mange gange i løbet af dagen ringer mit ur, og så må jeg enten ud og tage vand, piller eller mad. Jeg starter morgenen med, at vækkeuret ringer. Som regel er jeg vågen lige lidt inden, så jeg faktisk ligger og venter på det, men så ringer mit vækkeur, og så stopper jeg det, og så lukker jeg øjnene igen, og så ligger jeg lige og mediterer, at jeg skal have en dag, der er positiv, at det skal gå godt, og jeg skal mange dejlige ting, jeg skal male, og det prøver jeg på at indkode mig selv, ligesom man indkoder en computer. Og så har jeg en lille remse, jeg slutter med. Og der siger jeg 1, 2, 3. Jeg har det strålende, og jeg er lysvågen. 4, 5. Jeg har det strålende, og jeg er lysvågen, og så slår jeg øjnene op. Så mens jeg sidder og spiser, sætter jeg vandet over til te, og så skal det gå 20 minutter, inden jeg må få min te. Når så de 20 minutter er gået, og jeg hælder mælk i min store tekop og teen oveni, så tager jeg tekoppen i hånden og min tegneblok, og så går jeg ned på stranden hernede på min stol, som jeg har stående. Og der sætter jeg mig så ned med min kop te og sidder og nyder morgenen og sidder og mediterer over skrænterne og havet og i det hele taget floraen, som er her rundt omkring, og lever mig ind i bakkerne, hvordan alle de grønne ting, hyld og vildroser, og jamen, der er havtorn, og hvordan det hele det sådan, ligesom flimmer rundt. Og så især havet og lyden af bølgerne, der slår ind mod stranden. Stopuret gør, at jeg lever efter en bestemt rytme. Og den har jeg så også prøvet selv at lave en rytme, som jeg ikke bare er bundet af, men som jeg selv vil. Og det er noget med qigongen og meditation der 3 gange om dagen, som gør, at jeg indfører noget, som jeg også selv bestemmer. Kontrol over mit eget sind. Den kinesiske filosofi påvirker mig i den grad, og der føler jeg, at der kommer nogle kræfter, som giver mig rig inspiration til mine billeder. Jeg gør det jo netop for, at jeg føler, at det giver mig energi, og jeg er positiv, når jeg skal til at i gang med mit arbejde. Det at male gør jo simpelthen en hel masse ved mig, fordi man kan fuldstændig være sig selv og være inde i sine egne tanker. Og men når man står midt i det hele, så er man fuldstændig påvirket af, hvad der er udenom en.
Mit andet hjem, som jeg kalder det, er vores hus, der ligger oppe ved Limfjorden. Det er bare blevet noget helt specielt for mig, og der får jeg meget af min inspiration opfra, fordi jeg føler simpelthen, at jeg er så tæt på himlen der. Og lyset er meget specielt. På grund af min kroniske sygdom kan jeg ikke så godt rejse, men det problem er jeg så kommet ud over, fordi når jeg så mediterer, så tager jeg mange af de ture, som jeg ikke kan komme med på. Jeg skulle for nogle år siden have været med min mand ude og se muren i Kina, fordi jeg nu interesserer mig så meget for det kinesiske. Det kunne så ikke lade sig gøre, men tit, når jeg dyrker qigong og meditation, så sidder jeg i tankerne og flyver ud på muren og ser solen gå op ud over Kinabugten. Og jeg har fået en bog af min mand med billeder derfra, og dem har jeg så inde i mit hoved, og så går jeg op ad alle trinene og ser ud over hele Kina, og så den her sol, der står henne i Kinabugten og går op og glødende, og simpelthen, ja, så svæver jeg hen over Kina og tilbage igen. Så den tur gør jeg tit, og det gør jeg også andre steder. Og selvfølgelig gør jeg det hver dag op til mit yndlingssted op ved Limfjorden. Der sidder jeg oppe på skrænten og kigger ud over hele bugten og over til Livø og til Løgstør Bredning. Og føler, at jeg går ned på stranden, og jeg kan høre vandet, der bruser. Og så tager jeg bare den tur så tit, fordi jeg godt kan lide at være deroppe. Fordi jeg får sådan en ro i sjælen. Der følger sådan en ro med, som får begge ben plantet i mor jord. Men altså, hvis du tænker tilbage, så var det jo altså noget, jeg skrev efter, jeg kom igennem den store operation, ikke? Fordi man pludselig er lidt tæt på døden. Ode til Limfjorden hedder den. Den dejlige Limfjord, havet og menneskene deromkring, planter og dyr, gør noget ved mig. Det, at solen kan følges, mens den går ned, gør noget ved mig. At lytte til havets dønninger og bølgeslag, gør noget ved mig. Det, at vestenvinden ofte er strid, gør noget ved mig. At fange ål, skrabe rejer og muslinger, at bade, svømme og nyde luften, gør noget ved mig. De skræppende måger, som knuser muslinger på stenene, gør noget ved mig. De krumbøjede træer, som rækker deres arme mod himlen, gør noget ved mig. At finde spor af fortiden og rester af vikingernes bopladser. At trække vejret frit og få sjælen med, når man skuer ud over horisonten og drømmer, gør noget ved mig. Døden, livet, gør noget ved mig.